Ved Østerstrand er et stenrev ved at blive etableret. Vi har samlet nogle sten ind og havde nogle sten i overskud fra nogle projekter nede på havnen. Og det har vi så fået til at lægge ud her ved Cirkelbroen. Og planen er, at det skal fungere som et snorkelrev, så man kan komme hen og snorkle på revet. Og man kan også dykke på revet ved at få fyldt ild på flasker herovre ved Østerstrand. Og så kommer det selvfølgelig til at give noget liv for vores fisk derude, og vores tang og muslinger og bunddyr, der er ude i Lillebælt. Så de har et sted at søge skjul og føde. I alt der har vi ca. 400-500 kubikmeter sten, som vi skal lægge herude. Og man kan sige, der er blevet fjernet 8 millioner kubikmeter sten i alt i Danmark gennem tiden. Man har kunne rende sig frem til. Så det her, det er selvfølgelig en lille dråbe i havet, så at sige. Men man er i gang med de her stenrevsprojekter rigtig mange steder rundt i Danmark nu, og håber selvfølgelig på, at vi kan lave flere. Og vi kigger blandt andet ved Trallenæs, som er et naturligt revområde, hvor vi håber på at kunne lægge nogle flere sten. Selvfølgelig er der nogen, der kigger på, om man kan bruge stenrev til at lave som kystbeskyttende effekt også. Men det er ikke det her stenrev, det skal have den funktion. Formålet med det her stenrev, det er at give noget mere liv ude i Lillebælt her. Og selvfølgelig også have mulighed for at snorkle og dykke på revet. Så vi vil gerne formidle det, vi laver i Naturparken og i Fredericia Kommune, så folk kan komme ned her, når de lige vil være på Østerstrand og tage en tur hen over revet. Og så kommer vi også til at lave nogle snorkelture med vores naturvejledere, så man kan deltage på i løbet af de næste par år.